er vi ved at være klar til dagens første landskamp. Og hvad er mere naturligt, end at damerne starter. Så her i den blå hjørne, der har vi Clara Svensson. Hun er 21 år gammel, og hun er studerende. Hun har bokset 46 kampe med sejre i de 30. Hun blev svensk mester i 2009-2010, og så har hun vundet Golden Girls i 2011. Mine damer og herrer fra Sverige, Clara Svensson. Og her, mine damer og herrer, i det røde hjørne, der har vi så Maja Gerner, hun er 23 år, og hun læser humanistisk informatik på Aalborg Universitet i Ballerup. Hun har bokset 43 kampe med sejre i 24, og hun blev lokalmester i 2005, 2008 og i 2010. Og i år blev det så til en flot sølvmedalje, og det danske mesterskab, det har hun vundet både i 2009 og 2010. Så har hun vundet Malmø Boksekop, Halsløb Boksekop, Viking Boksekop, og så har hun deltaget ved Europamesterskaberne i 2008. Og jeg kan fortælle, at kampen den bokses i fjerde runde til fire omgange. Giv det nu en hånd, mine damer og herrer, fra Valby IK, Maja Gerner! Og kampen denne gang er Dorian Pintar fra Sverige. Så er landskampen i gang her. Første omgang. Og det er fjerde vægt op til 57 kilo her. Begge rutinerede bokser. Clara Svensson, rigtig dygtig bokser. God teknisk bokser også. Flytter sig godt. God til at distancere sig som modstanderen. Maja Gerning, som oprindeligt kommer her fra Kristi Gelaar Boksklub, men er flyttet ind til København på grund af studier og har sin daglige gang inde hos Herman i Valby IK. Virkelig god boksning her. Fører han forklare Svensson her. Kombinationer her. Ligesom om Maja, hun jagter Clara lidt rundt her. Hun er virkelig god til at komme over Clara Svensson. Virkelig dygtig teknisk bokser her. Og får sat højeren godt ind der. Man lægger mærke til det, så hun er virkelig god Clara Svensson til. Når Maja hun kommer ind, så træder på sit venstre ben, og så kom den vej rundt. Højre hånd der. Ringeren her, som jo er træner for det kvindelige landshold, cheftræner. Så er vi klar igen her. Og så skal jeg også lige fortælle, at kampen bokses i fjerde vægt ind til fire omgang. Anden omgang. Den er i forhold til mændene, de bokser jo... Vinderne bokser jo 4x2 minutter, hvor herrerne de bokser 3x3 minutter. Og det er virkelig gået til den her. Så man er virkelig god til at komme rundt, Clara Svensson, synes jeg. Thank you.
Hun har selvfølgelig også fordel i højde og rækkevidde, så det er selvfølgelig bare med at holde sig på afstand til Maja Gæring. Så må også god til at lægge pres på sin modstander. Hun skal holde hende tæt på benene hele tiden, hvis hun skal ind og score. Virkelig godt pres, hun får lagt på her, Maja Gæring. Det er ligesom, at hun får taget lidt for stort skridt ind til hende. Et par centimeter. Vi gør underværker. Så lige holde distancen, så hun kan komme ind og score. Sådan for at træde alt for tæt ind til. Det er godt igen at klare Svensson, det der, synes jeg. Og igen vil hun ud venstre rundt. Oi. Der bliver virkelig svinget der. Det er meget gæring for os. Fokuserer lidt for meget på det høje arbejde. Måske lidt dybt arbejde også kunne med til at tage pusten fra svenskeren. Svenskerne virkelig har haft topboksere og gode placeringer internationalt. Men, danskerne er virkelig kommet efter det her, skal jeg love for. Ikke mindst Diana Nadim, som vi skal se i næste kamp, som jo, jeg tør godt sige, er Danmarks bedste kvindelige bokser. Men nu er det jo Clara Svensson og Maja Gæring, vi ser her. Sidste omgang, eller tredje omgang her. Det er da spændende at se her. Ligesom om Maja Gæring, hun hele tiden prøver at slå Klares førerhånd væk med højre hånd. Jeg tror efterhånden, at svenskerne har læst den. Det var, at man skulle prøve at variere lidt i det. Øj, god! Rigtig godt eksplosivt arbejde af Maja Gæring her, der bliver sat ind. Godt venstre sving. Lidt bedre distance på, synes jeg også. Godt højre kryds, der bliver sat ind der på Clara Svensson. Hun får en hestilling for at holde her. Og igen, hvis I lægger mærke til det, hun prøver hele tiden at komme ud og dash den. Førerhånd væk med sin højre hånd. Hvilket godt kan være en fordel for Clara Svensson. I og med, hun så der er fri plads til at score. Så hun vælter for meget frem, Maja. Begynder at have noget distance på. Find den helt rigtige afstand. Hun er også dygtig, Clara Svensson. Og lige en hårdtot, der skal tilbage i hjelmen her. Det er ikke sådan, når man er langhåret. Det er de fleste piger jo. Og et lille bifald herude fra salen af. Der er jo gamle lokalbokser, så der er fuld opbakning på her. Det er den danske landsholdsbokser, Maja Gæring. Øj, god kombination for sat ind der. Jeg savner stadig lidt af det dybe arbejde for Maja Gæring. Virkelig flot bokser, Clara Svensson.
den måde, hun står på og går rundt i ringen på, synes jeg. Jeg var dobbelt svensk mester og blandt andet også vundet Golden Girl. Det var en prestigefyldt turnering. Sidste omgang her. Vi gør klar. Fjerde og sidste omgang. Oj. Virkelig god start af Maja Gæring her. Kommer godt op med højresving her. Oj, og der. Virkelig godt. Virkelig god eksplosivitet, der er der i slagene hos Maja Gæring stadigvæk. Trods det er fjerde omgang. Og virkelig en bullerbass, Maja Gæring. Det er bare fremad over stepperne. God kombination igen, hun får ind der. Kommer virkelig ind og får scoret nogle gode point her, Maja Gæring. Ja, igen. Øj, det var så lidt for dybt ud. Godt presset Maja Gæring her. Der igen. Og et venstre sving der. Jeg synes stadig, der kommer vælter lidt for hurtigt frem. Hvis du kunne holde afstanden, så ville det være helt super, tror jeg. Lars Svensson fik taget point der for at holde. Godt højre sving ind over der. Og der kommer for virkelig ind og får scoret her, Maja Gæring, synes jeg. Det er god boxing, det her. Hvordan? Så kan jeg fortælle, at den første landskamp, den endte af 3, og den endte med dansk sejr til Maja Gæring. Det var virkelig mange point. Hun fik virkelig ind og fik scoret her til sidst, Maja Gæring. God kamp, god kamp.